og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Og i dag skal vi spille på Freakyville igen. Og jeg synes bare, vi skal komme i gang. Jeg er i gang med at spille noget jern, så jeg kan lave noget armor, så jeg kan campe nede ved Black Market. Det er sådan, der kan få rigtig mange penge, fordi at, ja, folk de går ned med deres ulovlige ting for at sælge det, og så kan man lige dræbe dem, før de går ned i Black Market. Og så kan de jo, så kan man få deres ting, og så kan man bare sælge det. Det er bare gode penge, nemme penge. Nå, men jeg skulle over shoppen og sælge mit jord. Jeg har nemlig lige været nede med en. Og ja, det har jeg nemlig kæmpe shoppen. Og jeg skal faktisk også købe noget træ. Det kan jeg også gøre nu. Til pinden. Så det kan jeg også lige købe. Jeg køber lige sådan 10 eller sådan noget. Nå, men jeg synes bare lige vi skal hjem og få lavet det armor. Og så, what the fuck. Hvis jeg lige går foran ham, der ikke også slår. Pis. Jeg lige på, at jeg kunne gå ind foran ham, så lavede mig, så havde jeg dræbt af bakborden. Det kunne godt nok være sjovt. Nå, ja. Jeg har også lige høstet. Jeg har 16 stykker brød og et wheat. Jeg gemmer lige det resten til næste episode. Så I kan ned og sælge der. Jeg regner med at næste episode det er sådan på tirsdag eller sådan noget. Mandag eller tirsdag. Hvad var det jeg skulle med det her? Nå jeg skal lave pinden og armor. Det er lidt tosvær. Okay. Men ellers så der er ret mange, der har set min sidste episode. Det er virkelig dejligt at se, der er så mange, der godt kan lide mit der Minecraft, jeg laver. Ja, der var vist ikke så mange, der var. Måske var det sådan 78 eller sådan noget, tror jeg. Det var 1000, tak for det sige. Så det var rigtig dejligt. Jeg håber, I kunne få lige så mange views på den her video også. Det kunne være virkelig dejligt. Okay, jeg skal have noget mad. Jeg har mad med, så skal jeg også lige have mit armor sådan lige sådan af her. Og så nu går vi lige ned i Black Market igen. Eller ikke igen, nu går vi ned i Black Market. Ja, så der er, jeg tror faktisk der er en vagt nede i C lige nu. Så vi skal passe på med ham. Det ser ikke ud til at komme så rigtig mange lige her. Der går ikke mange. What the fuck? Der kommer slet ikke nogen. Der plejer at komme mange flere. Okay, vi skal lige dræbe ham her. Ham har ikke også sådan hvad fanden? Det lagger virkelig meget det her lige nu. What the fuck? Og jeg ved ikke om jeg er nok med. Så ellers bliver jeg nok nødt til at gå hjem og hente noget mere. Men det kan vi jo altid gøre. Så det er jo bare fint nok. Så lad det være. Så lad det være. Hvad fanden? Okay, der er mange, der står sådan og slår derop, men altså, det er ikke sgu ikke til at gå op. Jeg ved ikke, hernede. Nogen faktisk skal hernede for at sælge deres ting. Men jeg ved ikke, om der er nogen, der skal det nu. Hvad er det ham, der laver? Men han vil bare dø. What the fuck? Lidt mere. Hvad fanden? Så er det der værd. Hvad fuck han gør i ham der? Han er virkelig stupid. Nå, men jeg synes bare lige, vi skal ende episoden, når jeg dør. Selvfølgelig, hvis jeg dør lidt for tidligt, så kan jeg godt lige gå ned og hente noget mere jern og lave til armor. Men jeg synes jo bare, at vi skal... Når jeg lige får lidt mere liv, så tror jeg bare lige, at jeg går ned til... Eller jeg kan godt lige gå ned til vagtborden nu. Og bare lige stå dernede.
og vente. Nå, og hvad fuck, mand. Seriøst, hvad er det, de laver alle sammen, mand? Skal lige vente lidt. Okay. Tager lige et testet melon, og så hjælper vi lige om, når jeg får 2 hjerter. Når jeg mangler 2 hjerter. Så, ja. Så, nu løber vi sgu bare. Nej, for helvede, de er nok kommet derned uden mig. Jo. Jeg skal bare sådan lige hernede og campe, bare står lige her, og så camp. Vent til de kommer sådan hoppende ned eller sådan noget, så kan vi lige dræbe dem. Nej, for fanden. Hvad skal der ske? Man kan ikke sige skid lige her, what the fuck. Der kommer ikke nogen, what the fuck. Seriøst. Hvorfor kommer der ikke nogen? Hvorfor venter jeg om? What the fuck, det ligger lige nu. Den B-bomber du ham der. Ja, ham der. Så skal jeg lige ind til vagtbotten igen. Det er lidt nede med region og så langsomt. Ham der, seriøst! Ham der, han vil bare task. Lige gennem pickaxe. Han må godt få dem. De kan skide af, altså. Men ellers så skal I bare skrive lidt i kommentarerne, hvad det I kan vel se i næste episode. Jeg skal gøre. Jeg kan også spille ind på nogle andre server. Bare skrive IP'en ned i beskrivelsen, så skal jeg nok tjekke den ud. Og så er der gris. Nå, så nu går jeg lige ud igen. What the fuck, jeg fik godt nok meget lort der. Jeg fik også noget godt. Jeg er ved at løbe tør for pickaxe, men jeg fucking skovling på købe for sådan mega let. Pickaxe, det vil jeg faktisk gøre. Nej, jeg kommer til at smide i svær. Nej, det gør jeg. Den skal jeg lige ned og hente. Okay, han må godt få den, det er lige meget. Hvorfor skriver der lidt lort på mig? Det gider jeg sgu ikke her. Fuck ham. Jeg gider ikke pickaxe. Jeg gider ikke den her pickaxe. Okay. Hvad fanden prøver du på? Altså, du kan ikke slå, hvis du ikke er inde ude i PvP i stedet, så... Bui. Shit. Gangbang. Fuck. Shit. Nej, det mener jeg ikke. Okay. Men, så synes jeg bare lige, vi skal sige, at det var den her episode. Prison på Freakyville. Og så ses vi jo i næste afsnit. Eller jeg synes faktisk vi skal gå hjem til der hvor i pinden, og så skal vi slutte af. Ja. Det gør vi lige. Hvad fanden? For helvede, ham der dræber mig altid. Nej, det gør han ikke. Okay. Men så... Hvad skal der? Sådan der. Okay. Nu går vi lige op i... for helvede, hvad skal jeg holde der? Okay. Så går vi lige op i... Okay. Ja, men så ses vi jo i næste afsnit. Husk at smide et like, og også skrive en kommentar, og subscribe.
Det gør mig virkelig glad. Ja. Og så ses vi i næste episode. Ses.